Deres udsendte medarbejder har fået en gave i dag. Det er ovnen over på glasværkstedet, der er kommet i gang igen. Og jeg har snydekilde, jeg ved godt, hvad der er inde i denne her. Men nu skal vi andre også se det. Så jeg begynder at pakke op. Nej, hvor spændende. Ligesom juleaften, det her jo. Vi er på produktionsværkstedet, hvor fotografen holder til, når han ikke filmer. Nu fisker vi den ud, så ser vi. Så skal jeg passe på ikke at vælte det hele, fordi der ligger en cigaret deroppe. Det er et lille hint om, der kommer. Og ganske rigtigt. Det nærmer sig. Det nærmer sig. Der er meget papir om den her. Det ligger glasværkstedet, men det er papirpakkeriet. Nu nærmer det sig. Det er også godt nok. Så skal vi rulle til. Så kommer der nogle mere papir. Jeg håber, der er film op i apparatet. Nu smider jeg den derned. Så kommer den. Nu kommer den. Og se, her er den. Vi skal lige have papiret væk. Og så er der sådan lidt. Tak, Sugi. Ja, jeg vil nu gerne. Og så skal fotografen lige have sine penge. Så er der ordentligt til. Så. Tak for ordren. Tak selv. Skulle der være en anden gang.